Hej derude. Det at male abstrakt, det er en drøm for rigtig mange malere. Men hold op, hvor er det svært. Jeg har arbejdet med abstrakt maleri i rigtig mange år. Og hvor finder man egentlig inspiration fra? Det skal du prøve at se her. Et af de malerier, som jeg har lavet, der egentlig er helt abstrakt, men stadigvæk har lidt landskab over sig. Det er det her abstrakte maleri. Der er masser at hente både i farver og former, kompositionen. Men hvor får jeg egentlig inspirationen fra? Ja, det er ikke. Jeg render som end ikke så langt. Jeg går udenfor, og så finder jeg noget træ, eller måske en konkyle, eller noget andet, som naturen har skabt. Og i det her billede, der har jeg brugt blandt andet en stor trærod med en kile i. I kan se kilen lige her. I det næste klip kan du se lidt om, hvordan jeg gør. Jeg håber, du har fået en lille aha-oplevelse ved at se dette klip. Får du lyst til at male hele billedet, eller blive inspireret til dit abstrakte maleri, så gå ind på artacademy.dk og find den tutorial, hvor det her billede indgår. Men ellers så følg med os på Instagram, Pinterest, Facebook og her på kanalen. Jeg kommer tilbage med mange nye inspirationer og små trin for trin til dig.